De her drenge, som står hos mig, de er blandt landets allerskarpeste hjerner. De skal til OL i matematik i Kazakhstan, og så skal de blandt andet møde, hvis man kan ellers tale om møde, nogle meget, meget stærke kinesere, som måske er endnu skarpere. Velkommen til alle sammen. Velkommen til Nikolaj, Niklas, Anders, Mathias og Mathias. Så det havde jeg øvet mig på. Er det en fordel at hedde Mathias? Er det en ekstra bonus, hvis man skal løse meget svære matematikopgaver? Ja, det tror jeg også. Ja, det er der noget, der tyder på. Nikolaj, du har været med før. Ja. Hvordan forbereder man sig til et OL i matematik? Man regner en masse matematikopgaver, og ja, vi har noget træning, nogle træningsweekender op til, og så får vi noget teori. Og så er det bare med at forløse nogle opgaver og ligesom komme ind i det. Okay. Og nu vi taler om træning, så har jeg jo af jeres træner fået en lille opgave, som I skal løse, mens vi står her nu. Og det bliver jer 3, der får æren. Og opgaven lyder, hvad er tallet 9 i 9. i 9. Værsgo at køre. Jeg skal have svar lige om lidt. Værsgo at gå i gang. Okay. Jeg har stadig lidt tid at leve på. Og faktisk skal jeg ikke bruge hele tallet. Jeg skal bruge det andet sidste ciffer. Okay. Og mens de bryder hjernerne og begynder at tegne på tavlen, som for lige at forvirre yderligere er udstyret med nogle nodelinjer, så skal jeg lige høre, hvordan tror I, jeres modstandere forbereder sig til det her OL? Nikolaj? Jamen altså, det er noget helt andet, fordi i Danmark så er det jo som sagt bare noget, vi gør i vores fritid, og nogle weekender, vi lige mødes. Men i andre lande, så er det noget, de bliver taget ud af skolen, og så træner de målrettet til at være med her. Okay. Niklas, bliver I også taget ud af skolen, eller skal I passe den? Nej, det er sådan rimelig meget op til os selv. Altså, vi har de her træninger, som sagt, og så får man lige matematiktimerne på gymnasiet og sådan, men ellers så er det kun fritid. Men jeg tænker på, den matematikundervisning, I får i skolen, den må jo være adskillige breddegrader for den sværhedsgrad, der er i de opgaver, I skal løse til OL. Ja, der er ret så stor forskel, så man keder sig lidt, men altså, man får ofte lov til at lidt at lave, hvad man har lyst til. Det vil sige, at det er ikke sådan noget med, at I sidder og laver fis og ballade i timerne, fordi de simpelthen synes, det er for kedeligt? Ja, nogle gange, men altså, nogle gange så sidder vi også med lidt svære opgaver, og så bruger vi tiden på det i stedet. Anders, hvad siger jeres lærer? Er han verdens mest stolte matematiklærer? Hvad siger han til, at I skal til OL? Jamen altså, jeg tror da, han synes, det er meget spændende. Og så er han heldigvis også sådan en, jeg lige kan have lidt pingpong med en gang imellem. Sådan, hvis man nu lige er i tvivl om et eller andet matematisk begreb, så kan man lige høre. Så jo, jeg tror, han er godt tilfreds med det. Men Nikolaj, hvordan foregår det egentlig? Altså, er det sådan noget, nu sagde jeg, skal dyste imod? Er det sådan noget med, at man kommer ind i et lokale, og så dyster man på tid eller med tavle? Hvordan foregår det egentlig? Jo, men altså, det er over 2 dage, og så i sommer der kom vi ind i en hal, og sad alle 600 deltagere hver vores bord, og så er det skriftlige besparelser. Og det er så 3 opgaver de 2 dage, så i alt 6 opgaver. Okay. Og det er, Niklas, det er kineserne, I frygter mest, er det ikke det? Jo, kineserne, de plejer altid at være ret stærke, de er alle sammen altid for guld, så det bliver meget svært at slå. Er det så lidt ligesom i fodbold, når man står når man ser spillerne stå i spindetunnelen, så står de og sender jer blikke og... Nej, det tror jeg ikke helt, man kan forvente, men... Nej, okay. Men hvem er egentlig den klogeste af jer 6? Nu ved jeg godt, I skal samle flok afsted, men er der en, der lige... Han står det var nok være Theis. Det har vi en blå t-shirt. Theis, du bliver udråbt til at være den klogeste. Er du det? Ja. Ja, det vil vise sig om lidt. Du skal bare fortsætte. Hvor langt tror I, I når i år? Jamen altså, nu er det jo ikke sådan, altså hvad skal man sige, det er ikke sådan flere runder ligesom i fodbold eller sådan noget, men det er sådan, de her 6 opgaver, så kan man få op til 7 point for hver, og så får man et slutpointtal, og så er det, hvordan man placerer sig i forhold til hinanden. Ja. Og nu sagde jeg jo, at Mathias hed Theis. Det gør han sådan set også. Han hedder både Mathias og Theis. Ja. Han er simpelthen den, der er længst fremme. Han vandt sølvmedalje sidste år. Ja, det gjorde han. Kan han gentage den bedrift? Ja, det tror jeg helt absolut, han kan. Og jeg tror da, han har da nok et lille håb om at kunne vinde guld. Der er aldrig en dansker, der har vundet guld, så det vil være ganske udmærket, hvis det lykkes. Hvad er det allerfedeste at være med til sådan en olympiade?
Altså, man lærer en del matematik, og det er jo meget sjovt, når man har interessen for det, og så er det sådan enormt hyggeligt, de her træningsweekender, og så er der god mad og sådan noget. Så der er en del forværk, når man får mødt en del forskellige mennesker, så okay. Der er en spændende ting ved det. Ved I hvad, nu er det altså afgørelsens team herhenne, drenge. I har været i træningslejr, og vi skulle helst have et resultat nu. Hvad siger I til det? Den næst sidste cifre tror vi er 8. Det er rigtigt! Fantastisk! Tillykke med det. Tak. Rigtigt. Held og lykke. Det er skidt. Lad os lige se jeres udregninger på tavlen, inden at vi tager afsked. Jo, skal vi forklare, hvad vi har gjort her? Altså, hvis du kan hæfte 3 ord på. 3 ord. Modelregning. Jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg skal sige her. Eulers phi-funktion. Og... ja, det er det. Ja, men ved du hvad, skal vi ikke ellers bare lade tallene tale for sig selv? Held og lykke til OL, og tusind tak, fordi I kiggede. Tak. Ja, jeg havde altså også 8.